Det er så mig, der har skrevet bogen Return on Involvement, hvordan du bruger social web til at skabe business unusual. Det har været et rigtig, rigtig sjovt projekt. Det er min første bog, og ja, jeg er sgu lidt stolt over den. Det synes jeg godt, man må være, når man lancerer sin første bog selv på eget forlag. Jeg håber på, at der er en hel masse folk derude, der har lyst til at høre min historie og læse min bog. Ja, det håber jeg virkelig. Derudover så kan I bare kontakte mig, hvis I har brug for mere information af en eller anden slags. Ha' en super god sommer til alle jer, der ser det her. Ciao!